Mit navn er Jan Røbke. Jeg er 63 år gammel og en gammel spejderdreng. Har været spejder næsten hele mit liv. I hvert fald har jeg nydt naturen og alle de dejlige ting, man kan se derude. Jeg har samlet en masse erfaring på det, og derfor har jeg oprettet friluftshoppen, hvor man kan købe en masse forskelligt grej, specielt telte, går jeg meget op i, at man har nogle gode kvaliteter. Det er jo vigtigt, at man gør sig klart, hvad er det, man skal bruge sit telt til. Om det er bare for sjov, når solen skinner, eller også man skal kunne tage afsted over længere perioder, hvor man bliver udsat for lidt af værst af vejrforhold. Der er naturligvis som altid sammenhæng mellem pris og kvalitet. Så hvis man tror, man kan købe et dejligt stort telt til næsten ingen penge, og man kan bruge det til de barske forhold, så får man en kedelig oplevelse på et eller andet tidspunkt. Men hvis det kun er til fritidsbrug en gang imellem, kan man godt nøjes med at ofre et par tusind eller tre for et vægt. Og stofkvalitet er også noget, man skal overveje, men der vil jeg egentlig henvise til, at I kan henvende jer til os og få råd og vejledning med det projekt, I eventuelt går og tænker på.